Når man har fået bygget sådan et nyt hus, så sidder man jo tit i de overvejelser, når man skal flytte ind. Hvordan vil man gerne have haven? Hvor åben skal den være? Og tit vil man jo gerne have, når man er sådan her på en terrasse, at det sådan forholdsvis kan være ugeneret fra starten af. Og så tænker man jo, skal det være en hæk? Skal det være et hegn? Og jeg synes jo som landskabsarkitekt, at i de fleste tilfælde, så vil det være at foretrække at vælge en levende hæk. Fordi fordelen er jo helt klart, det er jo tiden. Man får en hæk, der er færdig, og som afskærmer, og som gør, at man føler, at haven som et lukket rum, og man måske ikke føler, at man sidder til offentlig skue, hvis der er forbipasserende inde på vej eller fortov. Så går man ind og sætter med sådan cirka en 2,5 plante per meter, og der sættes den ned i den her planterende på 30 x 30, og den plantedybde, der er 30 cm, svarer nogenlunde til den størrelse, der er på klumpen, så planten kommer til at stå i samme niveau, som det har gjort tidligere. Og det er vigtigt for planterne. Så er hækken jo ved at være færdig. Og så når vi lige fylder jord til, så er det vigtigt, at man lige er opmærksom på, at der bliver, når man har trådt til, at der bliver et lille trug, hvor vandet kan samle sig, når man vander.